Det vi ser her, det er det lokale gummitræ, Ficus castilla. Og man kan se, at træet det sender rødder ned. Der har vi bladene. Man kan se, at saften kommer ud. Man kan se, at saften kommer ud, ja. Bladene ligner lidt vores violinkassefine derhjemme. Ja, det ligner violinkassefine, ja. Ja, den hedder Ficus. Ficus lyrica, ja. Er I færdig? Nej. Skal vi lige have et blik op ad træet her? Skal vi lige bære ham, ikke? Det er flot træ. Ja. Flowers from the epitome.